Vi skal ikke slås nu. Prøv at jeg skal spille. Stopper du mig? Kom så med din løgpose. Min pæk for helvede. Du krænder med din næge. Ja, jeg optager det hele. Det lugter tis, mand. Det er set i MMA, så gør det altid sammen. Og så albuer. Nu er han død. Albuer igen. Ej, far. Hammerfest. Men hvad blev den bedste i den der mission? Det gør jeg. Ja, hold nu kæft, Freddy. Jeg gider simpelthen ikke at høre på dig, mand. Du er så belastende. Nej, det er bare, at jeg ikke kan tage, at jeg er lige så god som dig. Ja, okay, mister 14 år, mand. Hold kæft. Hammerfest. Knee to the back. Break a finger. Break a finger. Hammerfest. Au, for helvede. Ikke albuer i hovedet, vel? Ej, far, der er for meget værd. Hammerfest. Hammerfest. Body kick. To the balls. Ikke en boller. To the balls. Stop, du skal se på fed. Hold kæft, mand. Hvad fanden har de i gang i? Det ved jeg ikke, men jeg optager det, og det lyder monsterskægt. Scheisse. Slap af, slap. Jamen, hvorfor gør du det? Hvorfor gør du det? Elbow to the lårbone. Total yndlingsfar. Det lyder ligesom tærkel eller sådan noget, der får tæv. Eller noget. Ja. Elbow to the fist. Elbow to the fist. Elbow to the face. Men det er ikke en lejlighed, de bor i, hvad tænker naboerne så? Det jeg tror, det ikke er knæder. Det vil være meget, meget underligt. Ja. Slap hand to the bones. Ja, And to the ass. ikke mere, ikke mere. To the ass. Gå nu væk. Gå nu væk. Not en biding. Jamen. And a foot to the... Det lyder som om, de er ved at knalde eller sådan noget. Hvorfor er der ikke webcam på? Her. Så er mig der ovenpå. Knee to the face. That's not in the law book. Jeg sveder. Ja, du sveder. Det kan jeg fandme godt mærke. Ej. Det var dejligt at vide. Piskland, kom og hjælp. Kom og hjælp mig. Now he's all right. Nu blev det for hårdt for den gamle mand. Får en blodprop i lungen lige med. Ja, det må vi ikke håbe. Oh no, he's got me in a chokehold. I'm a wrestler. Hvorfor skal han sige det der? Du vil ikke ud og spille fodbold, men du vil fandme gerne slås som en syg, så du ikke kan få vand. Nej, så Jeg har 2 minutter jeg igen. fik også lige på stedet varmt. Slap to the face. What the fuck? Slap again. Ja, det er vist
Nej, der er bare der. Kæft, hvor er det langt ud, mand, det der. Han sidder og spiller, der er et helt stykke spil, han bare der. Der er et eller andet galt der. Han er sådan en energi, så er faren. Slap in the face. Har jeg ikke fået vejret hernede? And poke in the eye. Poke in the eye. Poke in the eye. Fail. Ej. Lol. Jo. Jeg kan ikke få vejret, far. Jo, går det bare. Lol. Okay. I see on the arm. Det er syvende attack. A new move. And now I put Har han spillet for meget Tekken, eller eller andet, han sparer der? Jeg ved det ikke. Ja, det er det. I går, der spiller han Gran Turismo. Og blev pisse sur. Gud fader. now I myself. Du er færdig, bare. Jeg kan ikke røre ved dig. Lige se. It's a little gay you're sitting on my neck. Jeg har... Nu er jeg ude i Det bedste move, det var poke in the eye. Ja, det var det helt sikkert. Jeg har dig lige her, hva'? Ja. Så nu står vi se den frem. Det er rød. Jeg sidder. Hold da kæft. Er I her stadigvæk? Ja! Yeah! Det tror jeg nok, vi er. Jeg er så optaget af, at du lige har... Fy for satan. Det er helt sikkert, der kommer Facebook-gruppen ud. Med lyde og det hele. Jeg synes, det bedste move, han lavede, det var poke in the eye. Ja, poke in the eye. Det var god. Poke in the eye, så sidder jeg bare og prikker mig i øjnene. Det var også meget sjovt, der hvor han... Eller du sagde, jeg ikke kan få vejret. Jo, sagde han bare. Bare, jeg kan ikke få vejret. Jo. Han havde hans arm rundt om nakken på mig, ikke også? Ja. Så hans armhul, den var på den ene side af hovedet, og så hans arm, den lå på den anden side af hovedet. Og så er hele hans krop oven i mit hoved. Nu stopper du, de laver Facebook-gruppe nu. Okay. Det var bare det, han lovede nu. Nej, Lennart, fuck, det var et dårligt tidspunkt, det der. Det var helt sindssygt. Ja, tak, mand. Fuck, Det var ikke lige meningen, jo. Nej, det var det ikke. Nej, jeg tror alle sammen ved det. Ja, det er altså dagens ord, der. Det skal jeg til at bruge noget mere. Ja, Poke in the eye. poke in the eye. Nå, for at snakke om noget andet, der er nogen, der har den der slim, den der beskyttelsesvest der. Nej. Man kan se, JK har den, men han har FK. Er du sindssygt ham med, han ligner Brad Pitt? Hvor er du henne? Inde i Social. Hvor er henne i Social? Over ved de der criminals indgang der. Hvad, er det kun Freddy og mig, som der sidder og kæmper her, eller? Jeg ved det ikke. Ja, min computer, den genstarter lige. Jeg ved ikke helt Okay. hvorfor. Jeg er på vej igen. Vi har fuldt op i gruppen af, ikke? Jo, vi kan bare dele os op, hvis det er. Hvem skal du have op? Ham der Kaspar. Nå, så du er et lille skridt videre. End, hvad er det? Ja, det The tror Black Man. jeg. Ja, Grissom der. Ja. Jamen, vi er kun i gang med Grissom. Ja. Hvor meget mangler du med hvad er det, Kasper? Ja, 2 levels, tror jeg. Okay, men det hjælper jeg lige med så. Ja, så er jeg level 3, ikke? Med ham. Jo. Altså. Ja, jeg har en nakke. Nej, jeg døde til den. Jeg rykker også ned i et andet rum, er det okay? Ja, det er jo. Du er kortere bare stadigvæk. Ja. Nå ja, det skal jeg lige stoppe. Ej, hvor bare